Hej og velkommen til en kort introduktion af eventbooking i Terapeutbooking. Med eventbooking er det muligt at oprette aftaler i sin kalender, som flere klienter kan tilmelde sig. Måden man opretter et event på er meget simpel. Man klikker et sted i kalenderen, man vil have eventet, lad os sige fredag kl. 11. Så klikker man på opret et event, og så får man en formular her, man skal udfylde. Lad os sige, at vores event skal være fra kl. 11 til kl. 1. Så kalder vi eventet gruppesession. Vi kan lave en beskrivelse af eventet her. Vi mødes ude foran. Kan vi skrive. Hvis man vil have en pris på eventet, kan man skrive den her. Eventets lokation kan man skrive her. Lad os skrive en adresse. Og så skal vi angive, hvor mange pladser der skal være på eventet. Lad os sige, at til det her event er der 10 pladser. Så trykker vi opret event, og så ligger eventet her i kalenderen. Eventet det er markeret med et lille ikon med nogle mennesker på her. Hvis vi klikker på eventet nu, så kan vi se, at vi har fået et felt heroppe, som hedder tilmeldingsformular. Den her tilmeldingsformular, den kan folk bruge, hvis de skal tilmelde sig eventet. Så hvis vi åbner den, så kan vi se, at den ser sådan her ud. Der er et lille kort over, hvor det foregår henne. Så står der, hvor mange ledige pladser der er, og en beskrivelse. Og så kan man tilmelde sig eventet ved at udfylde de her felter. Jeg kan prøve at tilmelde mig her. Og lad os lige skrive hej noter. Så trykker vi tilmeld, og så får vi at vide, at din tilmelding bliver modtaget. Når jeg så næste gang logger ind i Terapeutbooking, så får jeg en notifikation heroppe i højre hjørne, hvor der står en ny begivenhed. Hvis jeg klikker på den, og så klikker på events her, så kan jeg se, at man Testesen har tilmeldt sig gruppesession. Hvis jeg trykker gå til event, så kan jeg lige se, at min event bliver markeret her i kalenderen. Hvis jeg trykker på eventen her, så kan jeg se, at Testesen er tilmeldt her. Og han har lagt en lille besked til mig, hvor der står hej, som jeg kan se ved at føre musen hen over taleboblen her. Jeg kan også manuelt tilføje klienter til eventen. Det kan jeg gøre her. Lad os prøve at tilføje Børge Andersen. Sådan, så ligger han her. Og jeg kan selvfølgelig fjerne ham igen, hvis jeg vil. Ved at trykke på ham og trykke fjern klient fra event. Yes. Udover de her indstillinger, umiddelbare indstillinger, som der er på et event, så kan man også trykke flere indstillinger. Og her kan man blandt andet bestemme, om man vil have sendt en automatisk bekræftelse afsted til de klienter, som tilmelder sig. En bekræftelse ser sådan her ud på mail. Man kan bestemme, om der skal vises pladser tilbage på tilmeldingsformularen, og man kan lukke for tilmeldingen, hvis man har brug for det. Tilmeldingen bliver også automatisk lukket for, hvis datoen for eventet er før dags dato. Men jeg kan lige prøve at vise det her. Hvis jeg markerer vis ikke pladser tilbage, og vis og send automatisk bekræftelse, og så trykker gem ændringer, så hvis jeg opdaterer min tilmeldingsformular, så kan vi se, at der står ikke noget med pladser tilbage, og hvis man udfylder formularen nu, så vil der blive sendt en automatisk bekræftelse afsted på, at man har tilmeldt sig. En sidste funktion, der er i eventbooking, det er, at man kan sende en mail til alle, der er tilmeldt eventet. Hvis jeg trykker send mail til alle tilmeldte, så får jeg et tekstfelt op her, hvor jeg kan udfylde emnet på e-mailen. Jeg kan fx skrive omkring event på fredag som emne, og så skrive en tekst her. Og så kan jeg sende den afsted. Det var eventbooking i Terapeutbooking. Jeg håber, I kommer til at finde det brugbart.